Vi er klar på endnu en omgang træning. Jeg er helt oppe at køre i dag. Det bliver helt fantastisk. Jeg skal mærke det. Jeg kan mærke det. Jeg kan ikke engang snakke ordentligt. Pigerne er gået i gang med at squatte. Katrine er lige ude og hente spejlet. Jeg har taget en lille smule pre-workout. Might be why. Men lad os gå i gang med et helt kropsprogram. Godt. Så vi starter med at squatte. Kom nu. Dina, er du på? Ja. Der var hun jo. Pas igennem, piger. Lige det sidste. 3, 2, 1. Vi kører et opvarmende sæt på 3 omgange. Starter med. 3 omgange, der. Starter med mountain climbers. I må godt komme ned og lave mountain climbers, mens jeg lige stiller ude hernede. Kan I se mig ude? Jeg skal træne en gang. Efter vi har taget mountain climbers, så kommer vi op og stå. Så løfter vi skiftevis det ene ben og så det andet. Kan I huske den der? Yes, det gør vi i 10 sekunder. Og så kører vi almindelig squats. 10 sekunder, kommer ned og tager en planke. Sidste 10, altså 30 sekunder squat, 10 sekunder planke. Vi er klar? Mountain climbers, 3, 2, 1, vi kører. Kom. Ja, kom så. Bare lige ved. Pas. Det der. Mommy. Kom så, piger. Lige det sidste. Skal vi have nissen også. 3, 2, 1. Op at stå. Den ene fod opad. Den anden fod opad. Hej, Nisa. Kør min lille squat. Jeg varmer lige op, Nisa. Ja, yeah, okay. Kom nu, piger. Bare lige ved. Pas på ryggen. Brystet frem. Så I ikke står og taber ryggen her, når I kommer ned. Fem mere. 4, 3, 2, 1. Plank. Ej, den her bliver så god, så man kan ikke se noget klippet. Hvor blev hun af? Nå. Så kører vi igen. Mountain climbers. Der var hun. 15 mere. Pres. Ja, den gik ud igen. Ja, det ser fint. Du klikker bare ind og ud alt efter. 3, 2, 1. Op og stå. Og løfter den ene hæl, løfter den anden hæl. Pas på ryggen, piger. Det er så fint, du kører, Rana. Bare lige ved. Lidt i nu. 10 mere. Squats.
Yeah. Pres igennem, kom. Træk over, kom. 5, 4, 3, 2, 1. Planke. Sidste 10 sekunder. Så går vi videre. Tag noget vand her. Godt. Vi skal have fat i den tunge vægt. Vi skal køre lidt ekstra tungt i dag. Så brace yourselves. Godt. Vi starter med at køre. 3 op. 3 ned i squat. 1, 2, 3. 2, 3. Okay. Kører vi direkte over igen. Og en almindelig squat, undskyld. Kører vi over en almindelig dødløft. Smid lunsen så langt ud I kan. Pas på, at I ikke taber ryggen. Okay. Kører vi den her. 4 omgange I alt. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Klar, starter med squat. 3, 2, 1, vi kører, kom. Squat. Yes, jeg gør det. Kom så. Bare blive der. Så det ser godt ud, piger. Klar igen på squat. Anita, vi squatter. 2, 3. Sørg for at køre knæene ud af, når I kommer ned. 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kom igen. 2. 3, 1, 2, 3. Yes. He's trying to get him. Ja. 3, 2, 1. Smid numsen langt bagud. Og pres kontakt til ballen hele vejen op. Ja, Katrine, hun er på i dag, mand. Woo! Kør igen. What? En, to, tre. Again. I just thought you'd stay on motion.
Sørg for at smide numsen op bagud. Kan I se det? Så jeg bøjer ikke knæene for at komme ned. Jeg bøjer først knæene, når jeg skal have... Jeg kan ikke komme længere ned, så bøjer jeg knæene for at få numsen længere bagud. Sørg for at holde spændingen mellem skulderbladene. Og op. Pas igen. Den må godt gøre lidt ondt i lænden. Vi har også muskler i lænden, ikke? Vi er klar igen. 3, 2, 1. Vi squatter. Sidste omgang. Ja, tak. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Looking good, girls. Tak til ballen hele vejen igennem. Knæene ud af. Let's go.
kører den her. Squat. 2. 1. 2. Knæene ud, og så giver jeg kontakt til banden hele vejen igennem. 2. Godt, væk den ned. Klar til en omgang mere. Klar. Så godt ud. Husk, at det når I kommer ned, armene skal op. Okay, så vi træder bagud, og så kommer armene op. Ja. Åh, hvor er min ryg. Ned og sidde. Kom igen, vi squatter. Venusbjerg, men lige over.
Rane, er du okay? Super. Hvor skal jeg? Ej, det kan jeg ikke med væk. Kan du ikke det? Men så kører du bare uden. Nå, er det på navn? Okay. Fair nok. Og vi kører ud, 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 ud. Benene ud af. Yes. Ud med benene. Modsat ben. Yes, ladies, you got this. Pres igennem. Min haser. Kunne man bare lave den op ad væggen? Ja, det må man gerne, hvis det er. Hold det er mange gange, de holder ikke til det. Nej, det er så fint. Man kan godt køre den op ad væggen. Det må man gerne. Og vi kører igen. Højre ben op. Op. Kig på navnet. Jeg letter lige vægten op i luften her for at lette den. Tag den på igen. Og vi kører forfra. Syv mere, kom nu! Jo længere ud jeg får skubbet mig selv, jo mere ondt gør det. Og vi kører den her op. Vil du holde den? Ja. Hold den her lidt. Er det? Nej, er det. Var det ud af? Hvad ben er vi nået til? Vi er helt forvirret herovre. Det er højre eller venstre i luften? Det er højre, vi må. Ja, tak skal I have. Det er godt pigerne at styre på. Looking good. Hjertet ligger med væggen. Husk at komme så tæt på væggen, som I overhovedet kan, for at få den til at gå i ballen. Altså, det er også fint, den går i haser, det er ikke det, men vi vil gerne have det der pump i ballen, ikke? Yes! Ud af, ud af, ud af. Det ser fint ud, Tas. Det ser vidunderligt ud. Yes! Modsat ben. Looking good. Yeah, yeah. I de sidste to. Ud, ud, ud. Ja, sygt tak. Kom igen. Tre, to, en.
elsker det her mix. Altså udnytte den. Kom igen, sidste! Det er 8 kilo. Kom nu, Pia. Sidste 7, 6, 5, 3, 2, 1. Er det koldt nu? Er det højt? Hvor er det ud? Kom igen. Sidste omgang, Pia. Kom nu. Kom så 15 mere. Jeg har så meget syre, så jeg kan ikke snakke mere. It's a whole different show on Zoom, I'm telling you. We love it. Nå, Pia ikke dør, men vi er faktisk ikke færdige med vores baller endnu. Oh no. Oh no. Godt, vi skal ned her. Vi kører tæerne ud af, så vi fik jeg lige strittet med tæerne, det var ikke det, jeg mente. Vi kører tæerne ud af, så hælden indad. Og så kører vi den bare op, så den ligesom river fat langsomt ned. Hurtigt op, langsomt ned. Lige ben. Okay. Kører vi 30. Så kommer vi op og tager shoulder taps. Så kører vi det modsatte ben. Samme princip. Tæerne ud af, hælen op af. Og så kører vi 10 sekunders armbøjninger. Til sidst. Okay? Så vi starter med højre ben. Kom, Katrine. Ned på alle fire. Og så foden vinkler vi ud af. Sørg for at have benet lige. Ikke, så den ikke ligger her. 3, 2, 1. Vi kører. Kom. Op. Langsomt ned. Hurtigt op, langsomt ned. Ja. Få ikke twister i hoppen. Jeg synes også, at det er nemmere at tage den her med fra. Tre, to, en. Shoulder taps. Fire, tre, to, en. Ned igen. Modsat ben. Bare bliv ved, Pia. Kom nu. Sidste 13. Looking good. Samme ben. Hva? Er det samme ben? Nej, modsat ben. Modsat ben. Okay. Så det er venstre nu, ikke? Kom igen, armbøjninger. Højre ben igen. Åh, oh, nej, sådan noget. Bare bliv ved, Pia. Kom nu. Sidste 5. 2, 1. Shoulder tap. 5 mere. Venstre.
bootyband den lidt længere ned, strammer det endnu mere. På samme måde, hvis man ikke kan mere, tager bootyband den lidt længere op, så er der mindre modstand på. 3, 2, 1. Kom igen. Piger. Smerte, det er bare svaghed, der forlader kroppen. Lige når sidder du og kigger på uret for at se, hvor meget du har forbrændt, eller hvor lang tid der er tilbage. Der er forskel. Kom nu, piger. Lige det sidste. Hurtigt op langsomt ned. Jeg skal lige på for en anden computer. Det er så fint, så. Det gør du bare. Godt! Vi skal til at have noget overkrop. Selvom jeg tager spænder på, jeg synes altid, at det ligner en eller anden. Jeg har været igennem en krig, når jeg er færdig.
Godt, piger, få fat i jeres, jeres håndvægte. Vi skal tage den til at træne noget overkrop. Jeg tænker godt, at vi kører 8. Godt. Godt, husk den, der vi kørte sidst også, ikke? Den her. Kan også tage fat i sofaen, hvis der. Kør den. Stiller lige den her op, så I bedre kan se mig her. Godt. Sådan der. Og så kører vi den her. Imellem. Og de sidste 10 sekunder, altså vi kører højre, så kører vi det her i 10 sekunder. Så kører vi venstre, så sætter vi os ned i en squat, og så sidder vi bare her og laver biceps curl. Og Tas, hvis du ikke vil have nogen vægt på, så kan du bare sidde og køre her, uden vægt. Okay? Vi er klar. Højre arm. Her. Op. 3, 2, 1, vi kører. Kom. Ser godt ud. Anita, det bagerste ben længere bagud, så du har plads til at få... Ja, så godt. Kan ikke se godt ud, piger, mand? Mashallah, mashallah. Her. Venstre arm, kom. Op. Og op. Op. Træk den til hoften. Så vi får den der. Lige præcis. Så godt ud. Yes, albuen opad. Det her. Kom igen. Squat nu. Så kører vi bare biceps curl hernedefra. Kom igen. Højre arm. Og hvis man gerne vil køre lidt mere tempo på, så kan man selvfølgelig også gøre det. Ja, en lidt mere udtrættet muskel. Og brug på sin. Kør den her. Hvad? Det er det der pre-workout, jeg sværger. Det er i hvert fald ikke noget andet. Det er så godt, det her. Tag lige interne jokes herovre. The quick version. The good version. Det er bare fordi, jeg gerne vil have lidt cardio ind over os. Kan man køre det lige, når jeg laver lige mute? Det er det, der er så godt, når pigerne træner med hjemmefra, og børnene er hjemme. Så muter vi dem bare. Så kan de bare få lov til at træne, som de vil. Det er fantastisk, mand. Åh, oh, bare blive her. Kom igen. Er vi nødt til højre og venstre? Højre. Hop! Bare bliv ved, piger. Det er sangen, mand. Jeg kan ikke lide mig. Yeah. Bare bliv ved. Er det lækkert, som jeg har hørt den her spilleliste, mand? Ja. Yeah. Jo. Bare bliv ved lidt mere. Bare bliv ved. Bliver det nu? Ej, ej, ej.
Asians, eller hvad det var. Nej, jeg skal lige være. Så havde jeg bare blivet højere. Det er fordi, der er en af hun er sådan der, når der sker noget, så er hun sådan, ej, putta. Og det lyder også så sjovt, hun er ikke engang spansk. Nå, side note. Men det er bare sådan, jeg bare begyndte at sige det. Nej, det er ikke godt, det der. Det er ikke godt. Men det kommer bare fra sjælen af. Det er ikke bedre at være, ikke? Jo. Okay, min overkrop kan jeg ikke mere. Jeg håber, det er det sidste omgang. Det er det ikke. Anden sidste omgang. Hvad sker der her? Venstre. Yes, girl. Og lige så pas på ryggen. Bryster frem. Skuldrene ned. Yes. Pas på, I ikke kommer til at stå sådan her. Jo, Anissa så heller ikke. Anissa, det var lille bitte. Men tænk skuldrene nedad. Albuen opad. Okay. Yes. Men lige nu, der er det lige meget, fordi det kører. Ja. My goodness. Lige det sidste, piger. Ja, tak. Den her. Altså, min skulder har ikke mere i. Det er sådan der. Færdig. Død og begravet. Ja, nej. Vi kører den der, hvor man døber i stedet for, ikke også? Men vi starter med, jeg ved ikke, kørte det der det sidste, kan jeg faktisk ikke huske. Den der, hvor vi ligger ned, kører vi vægten over hovedet, over til brystet og op i luften. Det nåede vi også sidst. Ja, ikke også? Jeg synes nok også, den var på programmet sidst. Godt. Og så kører vi igen Russian Twist. Den kørte vi også sidst. Men så lægger vi vægten. Så lægger vi panden i gulvet. Dem er der var på holdet i... Hvad er det selv, der kan godt huske? Panden i gulvet. Og så løfter vi lårene. I 30. Og så tager vi de sidste 10, som modsat har modsat ben. Okay. Okay, pokey, smokey. Let's go. Vi kører. Sit up. Sørg for, at I ikke holder vægten for langt foran jer, ikke? Ind til brystet. 3, 2, 1. Kør. Yes. Tempo på, Pia. Kom nu. Jeg tror, jeg har fundet ud af, hvorfor jeg øvede fra sidst. Det var den bare en satan. Arm på maven. Hænden i gulvet.
Hvad har du lykkelig glemt, eller hvad? Gør du ondt i navlen? Nej, jeg bruger mega om. Nå, okay. Man kan også, hvis det er at tage sin vægt, og så lægge den foran sig og holde fast i den. Modsæt arm og så ben. Kom igen. Tjep, tjep, tjep om på ryggen. Og vi kører igen, kom. Looking good, girls. Yes. Russian twist. Fire, tre, to, en. Kom igen. Panden i gulvet. Hvem siger noget? Jeg kan slet ikke løfte mine ben, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal gøre. Altså det er de knæene, der skal løftes, ikke? Modsat arm, modsat ben. Nej, det er lige at... Ja, men det er fordi, du er oppe på albuen, du skal ligge med panden i gulvet. Arm på ryggen igen! Du ligger på albuerne, så prøv at lægge armene ud til siden, når det er. Kom igen! Op ad siden, ned og løb. Det nytter ikke noget i 15 sekunder om at vende jer om. Og jeg tror, jeg har set en sæl vende sig om hurtigere. Just saying. No pun intended, but hey. Kom igen, Russian twist. To, en, kom igen. Prøv at se her. Anissa, når du lægger dig ned, ikke også? I starten, så ser den sådan her ud. Og hvis du ikke kan med begge ben, så gør det med et ad gangen. Okay. Det handler meget mere om at træne kæder, end det handler om muskulatur, det her. Det er aktivering af hele bagkæden samtidig. Og den øver man ved at strække, uden at bøje benet for meget. Sådan så man også får aktiveret lægen sammen med. Godt, modsæt arm, modsæt ben. Ja, yeah, kom igen. Kom igen, sidste omgang. Yes. Twist.
maven. Kom nu, panden i gulvet. Kom nu, tjep, tjep, tjep. Okay, lige det sidste. Modsæt arm og så ben. Vi har en planke eller to, så vi er færdige for i dag. Hurtigt, tom vand! Hvor ligger bare helt flækket på gulvet. Godt. Vi kører planke med numsedyp på. Godt, den er lidt led. Den ligger her. Hvis I ikke kan få numsen helt ned, så er det okay. Og bare ligge og køre den her. Det er fint. Okay, vi kører, så holder vi 10 sekunders pause, så kører vi en almindelig planke, men hvor vi kører lidt forover og bagud. Kan I se der? Okay. Og du har stadig armene liggende sådan her på gulvet, ikke? Ja, sådan der foran mig. Så jeg trækker mig faktisk frem, og så bagud igen. Starter med numsedyp. Galt, jeg sveder i dag, mand. 3, 2, 1. Her. Looking good, girls. 3, 2, 1. Min skulder. Pause. Klar igen. 3, 2, vi kører. Kom nu, Pia, lige det sidste, så er vi færdige for i dag. Sidste 12 sekunder. Kan du slukke musikken, skal jeg? Åh, det var en syg omgang, det der. Enig. Ja. Godt. Tag fat, flæt fingrene bagved. Kommer ned her. Strækker en lille smule op af. Og her foran os. Hov, ud og kører stadigvæk. Så er vinduerne helt våde. Altså, der er sådan der helt dukket herinde. Men vi tror selvfølgelig, at vi har lavet noget. Godt. Skal lige hurtigt vise jer et godt udstræk til ballen også. Der er faktisk to. Det ene, det hvor vi ligger og isolerer den. Vi ligger på ryggen. Og så tager vi det ene knæ over. Og fletter fingrene ind bagved. Og så kan man sådan hive benet ind, til man kan mærke det andet ben. Okay. My ugly ass feet. De trækker virkelig til manikyren, det sætning. Manikyr, pedikyr, jeg har ikke engang styrt. Pedikyr. Skifter lige ben, så I skal glo på den. Jeg synes, jeg ikke synes, der er overlever. Så egentlig aldrig, jeg har set nogle smukke fødder. Smukke fødder? Nej. Altså fødder er bare til. Jeg er naturligt ikke særlig smukt. Nej. Godt. Så er der den anden. Det er den, vi også plejer at køre i timen. Vi lægger benet foran os. Kommer ned over. Jo længere frem I får benet, jo mere kan I mærke det i ballen.
Okay. Og så lægger vi os ned over benen. Og mærker strækket. Jeg kan slet ikke se benen. Hvad er det? Kan I se mig overhovedet? Nej. Ja, det var meget bedre. Sådan der. Og så kører vi den bare hernede fra. Sådan der. Og så lægger vi den op. Og modsat ben. Samme princip. Hvis der man vil mærke mere, kommer lidt længere op. Og så kommer vi ned over. Godt. Det var 55 minutters træning. Jeg slutter lige af med videoen, så vender jeg tilbage til jer på Zoom. Tusind tak, fordi du trænede med. Super godt gået, du nåede helt hertil. Husk, hvis du skal have fat i en eller stikkerne, så er det ind på Nothing Uniques hjemmeside. Bestil dem. Der er flere forskellige størrelser og farver derinde. Ja, husk at tænde for notifikationer. Abonner og subscribe, sådan så du får besked, når der kommer nye videoer. Tusind tak. Vi ses. Hej.